Yo allesammen, velkommen til endnu en video. Jeg tænkte, at jeg lige vil lave en longform video i forhold til den nye sæson i Ultimate Team, fordi det har sgu været lidt småt med longform videoer i den her uge, på grund af at, ja lad os være ærlige, den her promo, showdown promo, den er egentlig fed nok. En masse SPC'er, der er kommet en masse gode SPC'er, dem kan vi godt snakke en lille smule om i den her video. Men ellers så har der ikke rigtig været nogen ting i packs. Jeg ved godt, der er de her best of spillere men de er jo nærmest fuldstændig umulig at pakke. Så i stedet så har jeg holdt mig til short form content, men jeg tænkte, at nu når der er kommet en ny og fed sæson, by the way, så tænker jeg, at vi lige skulle lave en long form video. Så lad os komme i gang med det. Alright venner, lad os starte der, hvor vi plejer at gøre. Vi er nemlig inde i season progress, og det her det er altså en lang sæson, så det må betyde, at om 41 dage og 20 timer, der vil mit bud være, at så starter Team of Season på det tidspunkt. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det kunne jeg i hvert fald forestille mig. Og der er selvfølgelig nogle vilde ting, man kan få i løbet af de her 40 levels. Selvfølgelig, man får nogle pakker i level 2, level 4, ikke så interessant. Level 6 får du også en pakke i level 8. Og så er det første spændende kort, det kommer altså allerede i level 10, hvor du kan få en Hector Bellarin. med 5 star weak og 3 stjerne skilmus. Det er godt lige at give ham 4 stjerne skilmus, det har bare gjort ham en lille smule federe. Men han har altså okay stats, og han er 89 rated, hvilket for mig godt kunne betyde, at den nye Foot Birthday promo, der kommer allerede i morgen, der kunne vi godt se nogle ret højt rated spillere, og vi kunne godt se sådan 88-89 være det laveste, kunne jeg forestille mig. Så kommer vi videre til nogle flere pakker i level 13-15, får du en 85x2 eller 84x3, ikke de bedste pakker, men stadig, det er gratis, bare for at spille spillet. 83 gange 5 i level 17, 84 gange 5 i level 19, og så i level 20, det første kort, som jeg glæder mig sådan rigtig til at få fat i, det er nemlig Wester McKinney fra Uh, Juventus star skill moves, over 80 i alle stats og to Playstyle Plus, som er Intercept og Relentless, som er to okay Playstyles. Han har Anticipate. Wow, hvor mange Playstyles. Han har 8 normale Playstyles ud over det. Det er muligvis et af de bedste grindkort, der overhovedet har været i år, hvilket også giver god mening, fordi det er et af de nyeste. Men uh, det handler i hvert fald om hurtigst muligt at komme i level 20. Jeg ved ikke, hvor lang tid det kommer til at tage. Kommer nok til at tage en 2-3 uger eller sådan noget. Uh, men det er i hvert fald et godt kort, man kan få der. I level 22, 83 gange 10, ja tak. Level 24, en 100k pakke, sådan lidt random. I level 25, der kan du få en 83 gange 20, eller en 87 gange 3. Der skal man ligesom beslutte sig for, okay, i den her 83 gange 20, kommer jeg til at få minimum 3 spillere, der er 87 plus. Det tror jeg umiddelbart, man gør. Så det vil jeg i hvert fald vælge. 27, der får du 85 gange 4. 29, får du 85 gange 4. Og så i level 30, der kan du altså vælge imellem to en kort, som har præcis samme stats og playstyle, så vidt jeg kan se. Forskellen er bare, at det ene kort har 4 stjerne skill moves, 5 star weak foot, og det andet kort har 5 star skills og 4 stjerne weak foot. Så jeg tror godt, vi alle sammen derude ved, hvad i hvert fald jeg kommer til at vælge. Jeg kommer selvfølgelig til at vælge det med 5 star skills. Level 31 får du en 125 kort pakke, og tradable selvfølgelig. Level 33, 85 gange 5, 34, 84 gange 10. Level 35, Ultimate Birthday Single Player Pack, så altså en øh, birthday spiller. Det hedder ikke Foot Birthday mere, nu hedder det Ultimate Birthday selvfølgelig, fordi det ikke hedder FIFA Ultimate Team. Ja, jeg kommer nok stadig til at kalde det Foot Birthday, det må jeg undskylde. Eller en 85x10, der tror jeg også godt, at vi ved, hvad vi vælger. Selvfølgelig en 85x10. Level 36 får du en 87x4. Level 38 får du en 85x7, okay. Og i level 39 en 84x20, og så i level 40 som er en lille smule nederen, der får du altså et icon player pick, og du kan ikke rigtig vælge noget andet, du kan ikke vælge en pakke i stedet eller sådan noget. Så det er en lille smule nederen. Men igen, alt det her, det er fuldstændig gratis, bare for at spille spillet. Og ellers, så er der også andre måder, du kan få gratis pakker på. Der er nemlig kommet det her Daily Completion, og den første SPC er allerede ude nu, som I kan se her, så har jeg klaret den første SPC, men det er altså det her, hvor du bare skal ind hver aften eller hver dag, log ind en gang om dagen og lave en SPC, hvor du bare skal smide en bronchespiller ind. Og det skal du gøre 11 gange i løbet af de næsten 15 dage. Så du har altså fire dage, hvor du kan miste den. Det burde være til at klare. Ellers så daily objectives, weekly objectives selvfølgelig. Forhåbentlig kommer der noget helt masse objectives på et eller andet tidspunkt. Og jeg er lige nu over på min second account, og som I kan se, boys, 90 hacks har jeg altså stående på den her account lige nu. Og jeg regner med, at vi laver en kæmpe pakkeåbning i morgen, når det nye Foot Birthday hold er kommet ud. Jeg skal måske spille fodboldkamp i morgen, så det kan godt være at streamen, den bliver ret sen. Men øh, det tænker jeg bare, at vi finder ud af. Husk at komme ind på min, øh, på min stream. Jeg håber, by the way, I har fulgt med i nogle af de investeringer, jeg har lavet. Blandt andet Pedro Porto, som jeg altså købte til 23.000. Han koster omkring 41 nu, så det har altså været en rigtig god investering. Stanway fra Bayern München, Hun venter jeg lidt stadig på at hun kommer til at stige bare en lille smule. Og ellers, så kan vi jo lige tage et kig på nogle af de her øh, showdown specer der er kommet ud i løbet af den seneste stykke tid. Øhm, der er et lille problem, og det er, at øh, de her to svar, Felix og Memphis Depay, der står lige nu, at det er lånekort. Hvilket er sådan lidt random. Jeg tror heldigvis bare, det er en bug, at hvis du laver et af, de tre, et af de to kort her, så får du selvfølgelig det rigtige kort. Og det er sådan, at uanset hvilke af de to spillere her, der ender med at vinde, så bliver det et fuldt. Stændig, vanvittigt kort. Hvis det pej, hvis Atletico Madrid de vinder over Barcelona, og du har gemt din Evo, den kan vi lige hurtigt tage også, fordi der er nogen, der har spurgt, hvad er det for en Evo, du snakker om. Hvis du går ind her i Evolution, så er der en Evolution, der hedder Showdown Winners Boost, hvilket er, hvor du kan smide en, en Showdown SBC, som har vundet ind. Og som I kan se lige nu, der har jeg kun Akanji. På den anden account, der har jeg Bobby Clark. Øhm, men hvis du gemmer så får de altså bare en ekstra upgrade. Det vil sige, at hvis du laver en af de her showdown SPC'er, og deres hold vinder, så får de en plus 2 upgrade, og så kan du smide dem ind i den her SPC, så de får en plus 3 upgrade. Så prøv lige at kigge på det her med Memphis Depay kort. Han vil, hvis Atletico Madrid vinder, og du har gemt din evolution, være et kort. To playstyle plus, 5 star skills, 4 stjerne weak foot, med 90 i 5 forskellige stats. Han vil altså have 91 pace, 93 shooting, 90 i passing, 93 dribling og 90 i fysik med To playstyles, men øh, jeg personligt tror, at jeg kommer til at gå efter Joao Felix i stedet. Han kommer ikke helt til at have øh, 5 stats med 90, men han kommer til gengæld til at hedde 95 pace, 92 shooting, 91 passing, 94 dribling med 5 star week, eller skills også. Øh, og så har han vist Trickster, som også, nej han har Technical, hvilket også er utrolig godt, og så Chipshot, som er sådan en lille smule nederen. Men grunden til, at jeg vil gå efter Barcelona-spillere, det er altså fordi, at... Atletico Madrid var ude i 120 hårde minutter mod Inter i går Og ja Jeg ved ikke Jeg synes bare Barcelona virker lidt bedre kørende End, øh, end Atletico lige nu Men skal jeg være helt ærlig Så ender jeg nok med at lave dem begge to På hver sin account igen Fordi jeg har en pakkeåbning på begge accounts øh, Med rewards og det hele Så jeg skulle gerne få foder nok til at kunne lave En af hver på begge accounts Derudover så er der også den her icon upgrade lige nu øh, Og det her encore Det betyder altså at det er alle icons der er kommet ud Alle de her promo-icons også, Team of the Year. Æh, hvad har der ellers været, Thunderstruck, øh, alt sådan noget der, der har, er utrolig meget, men øh, de her to, de er altså ekstremt spændende, og det fede der er, at øh, der er tre dage endnu, til de udløber, så det vil sige, at jeg kan sagtens nå at lave den her pakkeåbning i morgen aften, og så stadig lave dem. Og hvad er der ellers kommet ud? Æh, Todibo, øh, Todibo, hvis I ikke har opdaget det, venner, så øh, hvis I kun følger med i mine longform-videoer, så kan I altså gå ind på min Shorts-kanal eller TikTok, hvor jeg smider de samme videoer op. Der laver jeg altså en video om alle SBC'er, der kommer ud i spillet, om jeg synes, de er worth eller ej. En mand, der i hvert fald ikke er worth, det er Jody Thielemans. Øhm, og det havde jeg heldigvis ret i, i hvert fald sådan umiddelbart, fordi de tabte altså 4-0 til Spurs i weekenden. Øh, hvor, er, hvor er showdown SBC'erne? Kan man ikke øh, bare... Der er hende her, som også er tæt på at få 90 i 5 forskellige stats, hvis hun ender med at vinde, og man har brugt sin Evo, eller ikke brugt sin Evo. Så hun ser altså også meget nice ud. Hende kommer nok også til at lave bare sådan lige for hyggens skyld. Jeg ved da, at der kom to ud i går. Uh, der er 83 gange 10, som man kan grinde, hvis man skulle have lyst til det. Jeg føler, at øh, i showdown her, der er sådan Sanchez og Michael to mega random kort, fordi man tænker jo lidt, Galatasaray og Al-Hilal, skal de virkelig møde hinanden midt på sæsonen? Og nej, det skal de ikke. Det er åbenbart en FIFA-kamp i Libertadores eller sådan noget, der skal afgøre, hvem af de her to, der får en upgrade. Så medmindre man har en låst øh, Neymar af en eller anden art, øh, det bedste kort, han har, så vil jeg ikke anbefale at lave nogen af dem til gengæld, Hvis man har Neymar, så kan man godt lave Mikael, for at få et godt link til ham. Sådan umiddelbart. Øh, så har vi Marius Wolf, som også ser sådan øh, rimelig okay god ud, specielt hvis Dortmund de skulle ende med at vinde over Frankfurt. Jeg har i hvert fald sagt i min short video i dag, at Wolf er mere worth it end øh, Knauf her. Øh, så ja, det. Mm. jeg vil stadig sige, at Wolf er mere, mere worth it. Øh, specielt fordi, at han ja, er forsvarsspiller, kan spille højre bak, har fine stats og sådan noget der. Ellers så er der Rolfo, som man stadig har tre dage til at lave. Vil jeg bestemt anbefale. Øh, hun kommer nok, højst sandsynligt, til at blive 93 rated. Det vil i hvert fald være mit bud. Øh, så øh, ekstremt god SBC lige der. æder, nej tak til ham. Æh, men ja, der er masser af spise ude. Jeg håber, at der er nogen. i hver, Det er i hvert fald det, jeg har anbefalet, når folk har været inde og spørge på streamen her på det seneste. Øh, om hvornår at de skulle åbne deres pack. Så har jeg sagt på fredag eller i morgen. Nu når der kommer øh, fuld Birthday igen. Æh, og ellers så ser det sgu bare godt ud med begge klubber. Æh, vi har efterhånden gode coins på begge accounts. En mil på den her. Og hvis vi sælger alt på den anden, så burde vi have omkring 3,5. Så vi har altså nogle coins til at kunne prøve nogle af de nye fede spillere. Atli. Er den sidste evolution af de her future stars Hold da op, det har taget lang tid med de her future stars evolutions Men han er altså den sidste Jeg lige mangler at få, øh, få gjort helt færdigt Det kommer lige til at tage 10 kampe Ellers Timo Werner er altså blevet 91 rated Og så tænker jeg på Der var jo en grund til at jeg har den her Pedro Porto På, øh, på min transferliste. Det var nemlig fordi At jeg havde tænkt at jeg ville prøve ham af øh, Han er bare pakket øh, På det tidspunkt hvor han gik for omkring 20k Så jeg tænkte egentlig at det var ret godt lige at, at gemme ham. Skal vi lige se, hvordan hans stat de ser ud i forhold til hende her? Alex Scott, som jeg bruger lige nu. Uh, han er bedre i alting, udover defending, så selvfølgelig skal han ind og spille. Og det gør ikke noget for Kamin. Uh, normalt så spiller vi jo Sauer her i stedet for Adli, men. Uh, Tænker at vi snart skal prøve en eller anden ny midtbanespiller sådan et eller andet sted. Det, det kunne vi i hvert fald godt. Men ellers så var det altså alt for den her video venner. Jeg synes at den nye sæson den ser rigtig rigtig fed ud. Jeg glæder mig til Foot Birthday. Plejer at være en af de allerbedste promos. Og så ellers så begynder vi stille og roligt at kigge ind i uh, team of season. Som forhåbentlig kan være en lille revival til det her uh, Ultimate Team, som visningerne ser ikke gode lige nu. Jeg fortsætter stadig med at lave det, bare fordi, at så holder jeg mig sådan lidt kørende, ellers så vil jeg afprøve en hel masse karrierevideoer. Jeg har begyndt at uploade ret ofte over på min second-kanal, over på min gaming-kanal, så det skal man selvfølgelig være velkommen til at følge med i, hvis man har lyst til det. Der er en link nede i beskrivelsen. Men tak fordi du har set med i den her video. Husk at smide et like på den, hvis du godt kunne lide den. Subscribe til kanalen, hvis du er ny, og ellers så ses vi altså bare i næste video.